liberté de vivre. Hvad kan de bedst lide på huset? Altså, man kan være sammen med sine venner og have det sjovt. Ja. Yeah. Voir ses amis. Jeg starter. Det er mig, der bedste. Nå, ja. Jeg kan godt lide, at der er mere frihed end på SFO'en, på, eller sådan, end da det, vi gik på før. Sådan, huset er en klub. Så hvad nu? Vi kan meget godt lide det der med at sådan samme som fællesskabet. Ja, at være sammen med vores venner og bare have det sjovt med. Bare kunne grine. Og, ja. Okay, man kan spille musik, og man kan spille på computer, man kan spille PlayStation, man kan være ude i gården, spille basket, fodbold. On peut dessiner, on peut jouer, on peut faire des sports. Non, pas contre, non. Tout là, peut-être, mais pas vraiment. Et je sais pas quoi d'autre, manger. Man kan sy, spille. Jeg skal jo ikke sige det helt, vi har sådan noget, vi gerne vil sige. Man kan gå på WC. Meget important. Man kan spille bordfodbold. Ja. Yeah. Og man kan også spille world tennis, man kan sy igen. Og så kan man også være ovenpå og spille en masse. Og så kan man lave film. Ja, og så, det vi laver lige nu. Og pusse en masse. Man kan lave i gården, og man kan spille computer. Og hvad kan man lave på huset? Man kan lave rigtig mange ting. Vi har rollespil, vi har fodbold, vi har bordfodbold, vi har computerspil, vi har syværksted, vi har kreativ værksted. Alle mulige aktiviteter, og lige nu sidder vi nede i vores filmværksted, hvor vi også kan lave film. Og det vi egentlig lægger vægt på, det er, at alle de værksteder og aktiviteter, vi har, de bygger på, at det skal være nogle gode fællesskaber. Fordi det er netop det, vi tror på, kan være med til at hjælpe. Og have et godt børneliv. Ja. Ja. Var det fyldestgørende? Ja, det er fint. Ja, det er også nogle søde voksne. Altså, de er alle sammen de søde, ja. Vil jeg sige. Altså, de gør rigtig mange ting for os. Og i stedet for, at det er os, der kommer og spørger, om de vil være med til noget, så er det dem, der spørger, om vi vil være med til noget. Ja. Ja. De laver mad og alt muligt. Og kage om fredagen og ja. Ja. Okay. Mm. Er der nogen søde voksne på huset? Nej. Er det til mig? Nej, det er der ikke. Det er til mig. Der er ikke nogen søde voksne på huset. Ja, du må gerne svare på det. Men det er der. Ja, du synes, der er nogen søde voksne? Ja. Ja, men det synes jeg ikke. Men det kommer. Tager huset på nogle ture? De tager på Bornholm og fodboldture, og så også nogle shelterture. Og så tager de også på overnatning, hvor man overnatter nogle steder, og så i hvert fald til sommer skal man til Bornholm, så det er hver sommer, man skal til Bornholm. Vi glæder os rigtig meget til at møde jer og jeres børn til mig, og byde dem velkommen i huset. Hej! Frihed, fællesskab og oplevelser. Det er liberté, vi. Frihed, fællesskab og oplevelse.